Godmorgen, velkommen tilbage til min YouTube-kanal, og velkommen til den her morgenstemme, åbenbart. Og velkommen tilbage til min... Ej, det blev en værre! Og velkommen tilbage til min... Jeg glemte det. Klokken er lige nu sådan noget her. 8.10, tror jeg, og jeg skal op og træne. Træningscenter for første gang i 800 år næsten. Så nu skal jeg bare lige have nogle bukser på. Okay, der var lidt mere lys herude. Jeg stiller et eller andet sted, der er altid samme struggle herinde. Okay, der var lidt bedre lys her. Nå, men jeg skal i hvert fald op og træne efter alt det her breakup. Hallo. Der har jeg simpelthen tabt mig rigtig, rigtig meget, og det har ikke været min intention overhovedet. Jeg synes ikke, det er pænt til mig. Ja, jeg har tabt mig meget, og så har jeg mistet muskelmasse, hvilket er en enormt dårlig kombination. Så nu har jeg altså bestemt mig for, at jeg skal begynde at træne ordentligt igen og få en god og nærende kost, sådan at jeg kan få bygget min muskelmasse op igen og komme tilbage til hvor jeg nu engang var før. Jeg går normalt rigtig, rigtig meget op i kost og i træning også, og hvordan jeg ser ud, det gør jeg stadig, men jeg har bare ikke givet det, der har været første prioritet, men det er det nu. Så nu skal jeg i gang med at træne 3-4 gange om ugen igen, og det bliver virkelig, virkelig dejligt, så jeg kan få lidt muskler tilbage på den her krop, og ja, bare sådan komme ordentligt back on track og føle, at min krop faktisk er sund, for det føler jeg slet ikke, den er lige nu, hvilket også er helt fair, men nu føler jeg, at jeg er klar til at sætte noget fokus tilbage på min krop. Så det glæder mig faktisk rigtig meget til. Så i dag er det sådan den første rigtige træning med træningsprogram, og ja, det bliver rigtig godt. Så nu skal jeg egentlig bare lige afsted og komme derop, og så skal vi bare i gang. Okay, change of plans. Jeg kan ikke finde mit fitnesskort. Så ved man da virkelig, at det er længe siden, man har været i fitness. Og det er det også. Nu har jeg fundet en yoga-måtte frem her. Og så har jeg noget online træning, hvor mine træner har lavet sådan nogle små træninger, man kan lave derhjemme. Jeg skal lave noget HIIT. Og det tænker jeg er meget godt lige at få kroppen lidt i gang. Så det tænker jeg bare at få gjort nu, så kan jeg også filme her. Jeg havde tænkt, ej gud, du bliver ikke hævet til mit kamera med i fitten. Så det er lidt nemmere herhjemme i stuen. Så blev træningen overstået. Det var kun et sådan 12-minutters program, men... Jeg skal love for, at jeg fik sved på panden og fik ømme muskler. Så det var virkelig, virkelig dejligt og effektivt. Nu tror jeg, jeg vil hoppe i bad og så ind foran computeren og lige få styr på min to-do-liste for i dag. Det er lige gået op for mig, at jeg havde en tid ved lægen her i morges. Jeg skulle have været nede og fjernet nogle modersmærker, og jeg har ventet på den her tid i halvanden måned. Og det var engang, fordi jeg sådan selv kom i tanke om, at jeg havde glemt det. Min læge skrev til mig, men det skulle jo egentlig ikke have været nede ved mig i dag. Det er så irriterende, og bare lige apropos det, vi snakkede om i en af mine tidligere vlogs med, når man er en lille smule presset med ting, så glemmer man de ting, man skal. Og det gjorde jeg, så jeg har rigtig siddet her, imens jeg har trænet i morges, og så skulle jeg have været ved lægen. Så det var ikke engang, fordi jeg sådan har sovet over mig eller et eller andet, det er sådan slet ikke gået op for mig. Det er så irriterende, så nu må jeg i gang med at booke en ny tid, og så må jeg bare huske, at den stod endda i min kalender. Simpelthen så fjollet. Jeg er hoppet i noget tøj nu, og skal egentlig til at filme nogle reels. Så nu skal jeg bare lige have fundet, jeg har lige siddet og skrevet alle mine de her reels-idéer ned, som jeg skal filme i dag. Jeg skal filme 4 styks. Og så skal jeg bare lige have fundet alle outfits frem, og få det filmet inde i stuen. Her har jeg skrevet mine idéer til de reels, jeg gerne vil lave i dag. Herom har jeg nogle flere outfits, så det er altid her i den her bog, jeg skriver mine reels-idéer. Herover har jeg det, jeg skal bruge. Så det her er til en reel, det her til noget andet, og så de tasker, jeg skal bruge, og så det er på nu. Det er altid tid til at filme. Det er ikke, fordi det er vanvittigt fancy. Det er egentlig bare min lille ring light / tripod, som jeg stiller min telefon i. Men jeg tænker lige, at jeg kan stille jer også, så I kan se, hvordan det foregår, når jeg altså filmer mine reels. Jeg sveder så meget nu, fordi man skifter så meget tøj. Så langt, så godt. De første 2 reels er nu klaret, så nu skal jeg bare lige have krydset dem af.
Den er klaret, og den er klaret. Nu mangler jeg en med træningstøj som almindeligt tøj. Altså, I ved, et par træningstights, en oversized skjorte og en strik. Det kan jeg i hvert fald sagtens bruge som almindelig tøj. Så sådan lidt inspiration til, at man kan altså godt være comfortable during the day, men også se godt ud. Så jeg tænker egentlig bare at lave sådan en 4 outfits med det, og lige style det på forskellige måder, så man kan se, at det altså godt kan se sejt ud. Og så skal jeg lave en reel med, i hvert fald jeg har sådan en gul jakke, som I har spurgt en del ind til. Så jeg tænker lige at style den på en sej måde, så I kan se det. Jeg håber, I synes, det er meget sjovt at se, sådan, hvordan man laver de her ting. Før jeg begyndte at lave det, vidste jeg ikke rigtig, hvordan man gjorde. Så nu skal jeg bare lige have skrevet de sidste små ting ned, så jeg kan få filmet de to sidste. Så skal jeg filme et haul til min story, som skal op i weekenden. Og så skal jeg egentlig bare lige videre med noget arbejde, og så skal jeg ind til Dian og have en kop kaffe sammen med AK. Jeg er lige blevet færdig med at tage billeder til mit haul. Det er også det, jeg sidder i nu. En gul strik og en gul nederdel. Mega, mega sejt efterårs look. Så nu er jeg i gang med at uploade mine videoer til min reel til Katrine, så hun kan få redigeret det, så det forhåbentlig kan blive mega, mega godt, så I kan se det. Men det tager lige lidt lang tid, fordi det er nogle ret tunge filer. Men jeg glæder mig bare mega meget til, at I skal se det. Og så skal jeg lige have svaret på nogle mails, og så har jeg lavet min mors støvsuge, og så smutter jeg ind til Dian. I smell your breath, not listening, but I still hear you screaming. Going under. One step away till you hear what I'm saying. Sounds like thunder. And the clouds are closing in. Så smutter jeg mod Dian. Jeg trænger simpelthen lige til at få lidt luft og til at få en kop kaffe. Så nu bliver jeg med pigerne derinde, og så kan jeg lige ånde ud, eller puste ud hedder det. Og så når min mor kommer hjem, skal hun lige hjælpe mig med at skyde en kampagne for Reebok. Så er den dag vist også ved at være gået. Jeg føler virkelig, at jeg har været produktiv i dag. Og så føler jeg, at jeg har fået filmet sygt meget mega mega sejt content, hvilket bare er en mega fed følelse. Så jeg glæder mig så meget til, at I skal... Jeg tænker, I skal se det, men der går nok lige lidt, før I kommer til at se det. Jeg har allerede nogle reels, der venter. Men nu skal vi ind til pigerne. Jeg hader den her sang. Gift. Så er jeg hjemme med brugrøven. Ej, jeg brugrøver mig ikke. Du brugrøver over dit studie. Jeg har selv bare ikke læst. That's not the same. Jeg skal rigtig op og træne nu. Jeg skal op lade som jeg skal træne, før jeg skal filme eller skyde den der Reebok kampagne. Nå. Mm. Men du har da trænet i morges, det har jeg set på din gram. Det har de også set. Så du er produktiv, jeg har været i dag. Ja, så nu skal vi lige ned i solen og lige... Ja, der er åbenbart sommer nu. I går var der bare vinter, og nu er der bare sommer. Så nu skal vi bare lige ned og hygge lidt af, hvor hun er lige nede og snakke med Ville. I hvert fald lige... Ja, vi lader i hvert fald dernede. Så skal vi lige snakke lidt med hende alle sammen. Alle sammen snakke med alle sammen. Så lad os lige gøre det. Synes, jeg har fået mange så var der suget ind. Sådan. Nu skal jeg hjem, og så skal jeg skyde en kampagne med min mor. Eller ja, min mor skal skyde den for mig. Så videre i teksten. Kom nu med noget musik. Nå, venner. Nu er jeg lige kommet tilbage igen, hvor jeg har lige været ude og skyde den der kampagne, jeg har snakket om. Og nu skal jeg lige til at bestille nogle togbilletter til på fredag. Jeg skal til København til nogle møder. Jeg har ikke fået bestilt billetter endnu, og det er onsdag, så jeg tænker, at måske det bliver lidt pricey. Hvad så? Så det, jeg vil sige, var, at det bliver nok en lille smule dyrt nu, når I ikke er i så god tid. Vi må se. Jeg skal afsted klokken pisse tidligt. Jeg har mit første møde klokken 10. Jeg skal nok afsted herfra klokken 7.30 eller sådan noget. Nej, 6.30 hedder det. I ved, jeg ikke er et stort morgenmenneske, så det er lidt op bakke. Så en gang, hvorfor kommer den ikke minutter? Simpelthen så sulten. Hver gang jeg når til klokken bliver sådan noget 5:30 om aftenen, der er jeg lige ved at krasse af, fordi jeg er så sulten. Jeg kan aldrig vente, til vi skal spise. Jeg skal altså have en aftensnack. Hold da kæft, det er
350 kroner. Jeg skal hjem samme dag. Nå. Det skal simpelthen ikke koste at køre med tog. Altså helt seriøst. Okay, der går jo heller ingen tog. Jeg føler sig, at jeg rykker mig ud af flækken her. Men det her er åbenbart mit nye foto. Eller filme. Place. Position. Men klokken er nu 20 minutter over 6. Og nu skal jeg til at kigge de her billeder igennem. Min mor og jeg er to, så jeg kan få sorteret dem og redigeret dem. Jeg skal have sendt det til godkendelse i morgen sammen med to andre kampagner inden for samme kampagne. Så nu skal jeg bare have kigget det hele igennem, og senere skal jeg have kigget de billeder igennem, jeg tog til det der haul til min story. Så der er lige lidt endnu. Men jeg fik heldigvis bestilt togbillet og GoMore til København på fredag. Så det er godt. Nu sætter jeg lige lidt godt Justin på, og så jeg ved ikke, hvorfor er jeg blevet så Justin Bieber. Det er jeg heller ikke. Jeg kan bare godt lide hans musik. Så nu sætter jeg lige det på. Og jeg ligger stadig og redigerer de her billeder. Det tager så lang tid, men ja, de er faktisk blevet ret gode, så det er ja, altid værd. Så nu skal jeg bare lige blive færdig med dem. Og så skal jeg ellers bare sove. Ja, så lad mig slutte den her video af. Tusind tak, fordi I har set med. Det har været dejligt, as always. Hvis I godt har kunne lide videoen, så husk at give den et like. Husk også at subscribe på min YouTube-kanal. Så I ikke går glip af mine fremtidige videoer. Og når det er sagt, så håber jeg bare, at I har det sindssygt godt. Indtil vi ses igen. Hej hej!